Det seksuelle og intime betyder rigtig meget for de allerfleste mennesker. Men mange har ikke været vant til at kunne tale om de her ting. Og det bliver en udfordring, når man får nogle problemer på de her områder. Jeg står her i min klientrum, hvor jeg har haft klienter i mange år. Mange med problemer som rejsningsproblemer, smerter ved samleje, orgasmeproblemer. Men også mange par, der har forskellig lyst eller forskellig form for lyst til noget af det seksuelle. Og noget af det, der er vigtigt, det er at kunne tale sammen om det, og kunne finde ud af at finde frem til nogle løsninger. Nogle gange skal man se på kommunikation og alt muligt andet i parforholdet, som kan være med til at hjælpe en videre. Jeg arbejder også uden for klientrummet her med mange borgere på rehabiliteringskurser med kræft og kronisk sygdom og fagpersonale, som arbejder med de her borgere og patienter. Og der taler vi om, hvordan kan man italesætte seksualitet på en god måde, så man ikke overskrider hinandens grænser. Jeg arbejder også en del med folk med udviklingshandicap og med autisme. Så kig på min hjemmeside og spørg mig, hvis der er noget, I gerne vil vide noget mere om.